Har Jenses far den? Hvem er også mere op på vognen? Jense. Skulle du ikke derop? Nej. Hvorfor ikke? Græd. Der græd du. Græd du? Ja. Din mor så Anders. Han så på vognen. Hvem har hjulpet ham der? Der er manden. Hvad for en mand? Han klæder Anders. Han er klar på vognen. Er Jenses far? Ja. Hvor er Bente henne? Hun er væk. Nej, hvor er Bente? Hun er ude. Hvor er henne? Hun er ude. Ja, hvad laver hun? Hun laver mad. Ja. Hvem er mere derude i køkkenet? Og krød. Nej, den lille hund. Og en lille hund. Hvad hedder vores lille hund? Den til valve. Det er valve. Er det en hvalp? Jamen, hvad hedder den? Hvad? Hedder den Shanko? Nej. Hvad hedder den så? Biller. Bella, ja. Jamen, hvor er Shanko henne? Den er død. Hvorfor er den død? Jeg ved godt. Hvor er den henne? Den er nede på hovedet. Ja, nede i hullet. Jamen, har vi ikke et billede af den? Hvor er billedet henne? Den er køkken. Nej, er der et billede af den? Nej. Hvad har vi nede i kælderen? Misse. Hvor mange misser har vi? Om den syg. Jamen, hvor mange har vi? Hvad hedder de? De syge. Men hvad hedder de? De syge. Ja, de hedder Palle, og hvad mere? Og en til Palle. Og den hedder Pyle. Jeg siger Bylle. Ja. Hvad får misserne at spise? Min mælk. Ja, mælk. Får Bella også det? Hvad? Nej. Jo, den får også mælk. Og hvad får de mere at spise? Mad. Ja. Ligesom dig. Ja. Hvad er det, du laver? Hvad laver du, Bjørn? Hvad leger du med? Med biler. Er det ikke Stens biler? Nej. Ikke den der. Hvad for en så? Thomas' bil. Nå. Den er oppe på. Jamen, hvor er Sten henne nu da? Han er oppe på vognen. På vognen? Hvad for en vogn? Jens har en vogn. Jens har en... Er det rigtigt? Jens far har en... Jens ejer... Jamen, skulle du ikke op på den? Nej. Okay. Op på. Hvorfor ikke? Okay. Var der ingen, der hjalp dig? Jeg kun op på vognen. Hvad gjorde du så? Jeg skriger. Hvad gjorde du? Jeg skriger. Skrigede du? Ja. Skriger. Jeg skriger aldrig. Jeg skulle ikke skrige hele. Men den har så langt. Det er fint. Det er fint, mor. Jeg ved ikke, hvad det er for en. En lampebil. En hvad for noget? Den lampebil.